Hvorfor har du ikke Crocs på? Jeg lige fået at vide, jeg er ikke nye. Med på det hold. Jeg har mine Birkenstocks, de nye, lukkede. Dem er jeg langt med til. Så det er derfor. Det er lidt pænere end Crocs. Er du kommet over, at du ikke kom til VM? Eller kom du hurtigt over det? Nej, altså det... Altså, nu har jeg fuld fokus på at være her. Og glæder mig til at starte op, så det ser jeg meget frem til. Men var det en hård periode at sidde og se de kampe med Danmark, og hvor man måske kunne have været med? Selvfølgelig havde jeg da håbet det, men det var ikke sådan. Og så ønsker jeg selvfølgelig alt det bedste for landsholdet. Så det er sådan set det. Hvad tænker du om det forår, I står foran her, hvor I, må man sige, under passiv pres de første 5 kampe? Jamen det bliver spændende selvfølgelig. Vi har 5 kampe, som skal anses lidt som finaler, hvor vi skal ud og vinde. Så det gør det egentlig meget simpelt, at vi skal knokle benhårdt og fokusere på at vinde de 5 kampe. Som du ser det, hvad betyder det, hvis ikke du skulle komme i top 6? Det betyder da sindssygt meget for hele klubben i en negativ form. Så det er absolut ikke noget, vi tænker i. Så vi går også ind. Men det er også voldsomt, fordi der er mange, en del hold foran jer, ikke? Og de hold får jo point også. Ja, selvfølgelig, men der er også kun 3 point til 4. pladsen, så vi skal heller ikke male fanden på væggen, men vi tager det meget seriøst der, hvor vi er nu, og gør alt, hvad vi kan for at komme med. Som sent som i sidste uge stod CV over på den anden side, og sagde, at han var klar til at forlænge med dig, og gerne meget hurtigt. Har han haft fat i det? Nej, det har han ikke, men jeg har lige skrevet en ny kontrakt i foråret, og har lagt en god plan med klubben, som jeg forventer, at vi følger. Det var den, du skrev til 25. Ja. Men han var allerede inde på, at han ville lave en ny med dig, ja. Som han endte til. Det var ikke noget med, at du kunne få lidt ekstra lønningspose, men du vil godt afvente lidt. Altså lige nu har jeg absolut ingen planer om, at det skal være nu, men vi må se, hvad sker. Men du har jo gjort det godt for Brøndby. Jeg tænker også, der sikkert er noget interesse for dig. Hvad hvis der sker, kommer noget i det her transfervindue? Altså, kunne du finde på over ikke nu? Altså, vi må tage alle anvendelser med seriøst og som vi vil gøre med det, der nu skulle komme. Så det er svært at stå og sige det ene eller andet. Men hvis der kommer noget, må vi selvfølgelig forholde os til det. Men lige nu er planen, at jeg skal spille i Brøndby. Og jeg er glad for at være her. Jeg ser meget frem til foråret. Hvad tænker du om Jesper Sørensen, om valget af Jesper Sørensen som træner? Jamen, nu kender jeg Jesper godt, det gør de fleste af os. Og jeg er heldig at have ham under U21 også. Og er rigtig vild med den måde, som vi spillede på med U21. Så det glæder mig også til, at vi skal praktisere her. Tror du, det betyder noget for jer, at Jesper var ham, der styrede forsvaret, og Brøndby vandt mesterskabet? Altså, kommer det til at betyde noget for jeres forsvarsspil? Er så meget fokuseret på det? Så jeg tror, at når du skifter en træner, så kommer det til at ændre nogle ting. Og Jesper kommer også helt sikkert med sine principper, ligesom Niels han havde sine principper. Så det forventer jeg da helt sikkert. Men vi må se, hvordan det bliver. Vi har ikke været på træningsbanen endnu, men i forhold til, hvad jeg oplevede på U21, så forventer jeg klart, at det bliver noget i den retning. Ja, du sagde, at du godt kunne lide den måde, I spillede på U21. Hvad er det for nogle principper, I arbejdede med der, som du kunne forestille dig, I også skulle arbejde med her? Jamen, at vi styrede kampene, og vi havde kontrol på det, vi lavede. Så det var i hvert fald det, der jeg nød meget, at vi satte spillet op, og vi skabte masser af chancer. Vi var offensive, selvom vi samtidig med, at vi kontrollerede bolden. Så det der med, at han jo arbejder meget med det defensive her, men han er meget offensiv-minded, Jesper? Det var han i hvert fald U21, så som sagt, vi har ikke trænet nu, så det er svært at sige, hvordan det hele kommer til at foregå. Men jeg har en idé om, at det bliver i samme skuffe som U21. Du har oplevet ham både som assistent her i Brøndby og som chefen, altså på U21, så er der nogen forskel på chefen Jesper Sørensen og assistenten Jesper Sørensen? Ja, det er jo klart, når man har forskellige roller, så gør man, hvad der skal til for at fylde den rolle. Det er svært at stå lige og sige helt specifikt, hvilke forskel der er, men det er svært at sige. Jeg har ikke hørt, der snakker om det i hvert fald med Niels Frederiksen. Det var jo ham, der tænkte, at han kæmpede i Brøndby. Hvordan har du oplevet en forhold til ham der i... Det er jo så 2 måneder siden nu.
Jamen, jeg er jo selvfølgelig ekstremt glad for Niels, da han var her og sagt nemlig over, at han gav mig chancen, at han turde spille mig på det tidspunkt. Det er klart, det i fodbold, så folk kommer og går. Men jeg er selvfølgelig rigtig glad for den måde, han gjorde det på her. Men samtidig ved jeg også, er jeg også glad for den måde, som Jesper træner på. Så jeg ser frem til det. Der var nogle kritiske røster på Twitter, som ikke var helt tilfredse med ansættelsen af ham, Jesper Sørensen, der står her bag ved os. Nu så jeg blandt andet nogen, der skrev, at det var en Niels Frederiksen 2.0. Kan du sætte lidt ord på, hvad er forskellen på de to trænere? Det er svært at sige, hvad forskellen er, men det giver ikke nogen mening for mig, i mine ører i hvert fald, at det er en 2.0. Jeg ved, at Jesper har sin måde at spille på, og har sine principper, så det er ikke i tvivl om, at vi kommer til at praktisere. Hvor ser du hans forser? Nu, da han var her som assistenttræner, var hans opgave at fokus mere på det defensive, og det var selvfølgelig stærkt dengang. Og på 21 oplevede jeg mere, at vi fokuserede lidt mere på spillet med bolden. Så det er klart, kan vi få smidt de to ting sammen, så kan jeg kun se, at det skulle blive rigtig stærkt. Hvad var din sådan umiddelbare reaktion dengang, at Brøndby offentliggjorde Jesper Sørensen som ny cheftræner? Jamen, som jeg lige sagde, så var det meget positivt. Og jeg ser straks måden, vi spillede på med U21, og det glædede mig. Og så tænkte jeg selvfølgelig også tilbage på, da han var her. Måden han talte tingene op, og måden han arbejdede på, detaljeret og disciplineret, så det glædede mig meget. Tak. Tak.